Hej, jeg hedder Søren Schrøder, og I er i dag i Telenor, Danmark, ligger her i København, med fin udsigt ud over vandet. Jeg har fået lov til at fortælle, hvad man kan lave, når man nu er sådan en open source Unix-nørd som mig. Jeg er arkitekt her i Telenor. Det lyder jo lidt mærkeligt, jeg har jo ikke rigtig så meget at gøre med alt det her computerting. Men jeg kan starte med at sige, at det passer måske lidt med min uddannelse. Jeg er ikke traditionelt uddannet i EDB og computer. Jeg er nemlig uddannet bygningsingeniør. Og man tænker, at det var lidt mærkeligt, hvordan pokker han så havnet ude i det her sådan, computer- og internetverden. Jo, men jeg er fra Danmarks Ingeniørakademi, og der blev jeg færdig i 1992. Og det var cirka samtidig med, at alt byggeri gik i stå i Danmark på grund af kartoffelkur og dårlige konjunkturer. Så det var fuldstændig umuligt at få job som bygningsingeniør. Og så var det heldigvis så heldigt, at lige på det tidspunkt, jamen, så begyndte sådan noget med computer at blive hot. Og det synes jeg også, det var enormt sjovt, så jeg kastede mig ud i at sige, det ville jeg faktisk meget hellere rode med. Og der fik jeg så muligheden for at arbejde med computere. På det tidspunkt var der ikke så mange formelle uddannelser, hvor man kunne uddanne sig til at være datamatiker eller på universitetet. Man kastede sig ud i det, og så gik det heldigvis tit godt. Jeg startede med at arbejde med noget, der hedder Novel Netware, som er noget ældgammelt noget, som I ikke kender til i dag. Men det var et af de første systemer, man brugte sådan ret stort udbredt i virksomheder til at dele ting over net. Man kunne have et feature, hvor man kunne gemme ting på, og det var kæmpestort der i 92. Så lynhurtigt, så synes jeg, at det var jo helt vildt spændende, alt det her med netværk. Det var faktisk meget sjovere end det her computer. Derhjemme, der installerede jeg så også min egen PC med Unix på. Det var FreeBSD og Linux, som var valgene, og lynhurtigt kunne jeg se en masse potentiale i dem. Og på samme tid, så begyndte det her sådan, internet at blive moderne. Der var mange, der synes, det var sådan en flux i tiden, ligesom en jo-jo, at det ville nok bare vare et par dage, så ville det gå over. Men jeg synes, det var drønspændende. Det ville jeg bare arbejde med. Og hvad kunne man gøre andet end at sige, så må jeg jo gå til kilden. Hvor fik man internet fra? Det fik man fra mange af de her små, bitte små internetudbydere, som poppede op på det her tidspunkt. En af dem var så noget, der hed CyberCity. Og der for næsten 15 år siden begyndte jeg så derinde og fik lov til at lave internet. Og det var bare fantastisk. Det var i internets spæde barndom, og det var bare skægt at dele internet ud til hele Danmark med forskellige teknologier, som modem og tidlig DSL. Alt det, som vi kender i dag, forløberne til dem. CyberCity blev undervejs købt og solgt et par gange, og endte med at blive købt af Telenor, stor norsk telekoncern, som også laver mobiltelefoni. De købte det, der hedder Sonofon. Så lige pludselig var jeg i en virksomhed, som både lavede internet og som lavede mobiltelefoni. Og stille og roligt, så smeltede de to ting heldigvis sammen. Så i dag arbejder jeg et sted, hvor vi arbejder med internet på tværs af en hel masse forskellige platforme. Både mobil og ADSL og fastlinjer og alt muligt andet spændende. Kæmpe store net med masser af er dyrt og spændende isenkram, som man kan få lov til at lege med. Det har en kæmpestor plads i sådan en virksomhed her, og det har bare ikke en særlig synlig plads, fordi der, hvor det bliver brugt allermest, det er til at binde ting sammen med. Man køber en masse dyre systemer fra en masse leverandører, både til mobil og til ADSL for eksempel. Kæmpe store systemer, som kan en hel masse, men de skal jo altid snakke sammen med hinanden og med alle mulige systemer her i huset. Og lige nøjagtigt der har man tit brug for noget god lim, og der er ikke noget, der er bedre end en Unix-maskine. En Unix-maskine er i min optik, så er det sådan en schweizerkniv, som man har masser af værktøjer i. Man kan bare sætte maskinen op, gå i krig, og så kan man installere alt muligt spændende på, og efter ganske kort tid og har man installeret nogle dejlige open source programmer, og så har man en schweizerkniv med en flammekaster i. Det er virkelig
mulighedernes land, så kan man få sådan en maskine til at snakke sammen med alle de her dyre stykker isenkram og med de systemer, som genererer regninger og som sørger for, at man kan lave alle de her tilvalg, som man som kunde gerne vil have. Mange af de kundevendte systemer er drevet af open source systemer. Og mange af de systemer, som sørger for at sende kommandoer frem og tilbage mellem alle de her store systemer, som regningssystemerne og alle de her dyre kasser, som kan en masse ting, jamen det er også open source. Det er en masse FreeBSD-maskiner, som driver den væsentligste del af det, vi kalder ISP-forretningen, altså internetdelen. Og så er det en hel masse Unix-maskiner, hvor rigtig mange er Linux-maskiner, som driver meget af det, der foregår på mobilsiden. Men stille og roligt, så er de her to dele af forretningen, de er meget, meget tæt forbundet efterhånden, så nu er maskinerne sådan på kryds og tværs. Der vælger man den, der er bedst til formålet, og så går man ellers i krig. Ja, man kan jo tage eksemplet, at når man har rodet med open source et stykke tid, så får man bygget en maskine hjemme i kælderen, og den driver måske en webserver med et par websider på, og man har også lige fået sat en mailserver op måske, og det går rigtig fint. Og det kan man så også sagtens flytte ind i den store teleforretning. Men problemet er, hvor du har dig selv og dine 2-3 bedste venner på den her mailserver, så skal man lige pludselig lave et system, hvor man har på den gode side af 1 million mailkonti på, og hvor der er 250.000 kunder, som er aktive og vælter data ind og ud af de her mailserver. Så er det lige pludselig ikke helt sikkert, at den maskine, som du er hjemme i kælderen, den passer. Så meget af en arkitekts rolle er også at sørge for, at de her systemer, man bygger, at de kan holde til, at der er mange mennesker på. De skal være gode til det, der hedder skalere. At først har man 50.000 kunder på, og så går det rigtig godt. Lige pludselig har man 100.000 på. Og så nytter det ikke, at man ikke kan købe dyre og større computer. Så må man sørge for at sige, hvordan får jeg så til at køre på 2 computere? Hvordan får jeg til at køre på 4 computere? Hvordan får jeg til at køre på 12 computere? Og hvor de to af dem kan gå ned, uden at der sker noget med trafikken for kunderne. Det er meget vigtigt i sådan en branche som min, at kunderne hele tiden får leveret den vare, de har købt. Det forventer de, og det skal de selvfølgelig også have. Og der er netop sådan noget som at sørge for, at man kan holde oppetider, at man kan sikre, at data ikke går tabt, at man kan have fuld sporbarhed på, hvor det foregår. Alle de her ting skal kunne opfyldes. Og der er det jo, at arkitekten går ind og kigger på, hvordan sørger vi for, at det her system det er robust, at det er skalerbart, det er fremtidssikret, at vi kan sørge for at opgradere det, uden at vi skal lukke ned i 2 dage, og alle sådan nogle kedelige ting, som man ikke rigtig tænker på, når man arbejder på sin maskine hjemme. Det her det er vores legestue. Hernede kan man få lov til at lege med det hele. Der er en stump af det hele, der er router, der er D-slammer, der er masser af PC'er, der er Linux, der er FreeBSD, der er Sun, der er Orani, der er alt, hvad man kan lyst til at lege med. Ja, så nu har I hørt lidt om, hvad en arkitekt laver, og for at vende lidt tilbage til min uddannelse som bygningsingeniør, så kan jeg huske, at mens jeg læste til bygningsingeniør, så var arkitekter de værste i verden. Det var dem, der altid skulle bygge et hus lavet af glas og sølvpapir, som ingeniøren så bagefter skulle regne ud, sådan så der kunne ligge 10 meter sne ovenpå under en orkan. Så jeg vil sige, at arkitektrollen som IT-arkitekt eller som systemarkitekt er heldigvis noget anderledes. Her er det IT-arkitekten, der skal sørge for, at alle de her glashuse, de er bundet rigtig godt sammen,
Sådan så at der kan vælge et eller to, men der er ikke nogen kunder, som lider ned undervejs.